Velkommen til Kirkestomp, et tilbud til hele familien eller skoleklassen. Der er plads til, at både børn og voksne kan give sig i kast med rytmer, sang og bevægelse. En time i kirken, hvor vi fortæller skabelsesberetningen på en anderledes og medrivende måde. Når man spiller kirkestomp, så spiller man ikke på almindelige instrumenter. Man spiller på kirkebænke, lysestager, salmebøger, alt hvad der er i kirken. Men vi skal ikke kun spille på kirken og dens inventar. Vi bruger også vores krop som instrument, så vi ikke sidder og gror fast på kirkebænken. Her ser I børn og voksne i gang med hele kroppen. Stemmen er et særligt instrument, som vi jo har med os altid. Så vi synger en sang, som vender tilbage efter hver eneste dag. På den måde får alle lært den, og for hver dag i skabelsen får sangen mere og mere klang. Når vi kommer til 6. dagen, hvor dyrene bliver skabt, så bliver der ekstra meget lyd i kirken. Læs mere på legendeskabet.dk eller tag kontakt, hvis du er blevet nysgerrig efter at høre, om Kirkestomp kan spille i din kirke.